Frembringelse af elektricitet ved hjælp af magnetisme kaldes induktion. Når man sender strøm gennem en spole, opstår der magnetfelt i spolen. Men når man bevæger en magnet i en spole, frembringes der omvendt strøm i spolen. Strøm kaldes for induktionsstrøm. Hvis man slutter strøm til en ekstra magnet, så laves der strøm. Hver gang magnetfelter skifter, bevæger elektronerne sig. Induktionsstrømmens størrelse afhænger af antal vindinger på spolen, magnetens styrke og hastigheden, hvormed magneten bevæges. På den ene side af jernkernen anbringes der en spole, primærspolen, som forbindes til en strømkilde via en kontakt, så man kan bare slukke og tænde efter eget behag. På den anden side af jernkernen anbringes der en anden spole, som hedder sekundærspolen, som tilsluttes til en galvanometer, som måler vindingerne. Før man slutter strøm til primærspolen, vil småmagneterne i jernkernen ligge hulter til bulter. Når man slutter strøm til primærspolen, vil småmagneterne i jernkernen begynde at dreje sig. Når de drejer sig, vil antallet af magnetiske feltlinjer vokse, indtil alle magneterne er drejet. Magnetfeltet er nu helt opbygget. Denne ændring af feltlinjernes antal er frembringelse af strøm. Strøm hedder som sagt induktion. Magnetfelter bliver stærkere, når man indsætter en jernkerne, hvor alle de små mikromagneter bliver ensrettet, når strømmen løber igennem ledningen. I dette forsøg skulle vi finde ud af, hvad der kan transformeres. Jævnspænding eller vekselspænding. Og vi fandt så ud af, at det kunne vekselspænding kun. Derefter skulle vi lave vindingstallets betydninger. En transformator kan kun transformere vekselstrøm og kan sætte vekselspændingen op og ned. En transformator består af to spoler. Primærspolen, hvor strøm kommer ind, og sekundærspolen, hvor strøm kommer ud. Man kan se, om vekselspændingen går op eller ned, ved at se, om der er flere vindinger ved primærspolen eller sekundærspolen. Hvis der er flere vindinger ved primærspolen, er det fordi vekselspændingen går ned, samtidig med at strømstyrken går op. Strømstyrken går selvfølgelig ned, og vekselspændingen op, når der er flest vindinger ved sekundærspolen. Og derfor man kan se, når primærspolen er på 1600, at vindingerne går ned, og så omvendt ved de andre.